Når man forlænger en brøk, så gør man det ved at gange med samme tal i tæller og nævner. Så generelt set, hvis vi har en brøk, der hedder A delt med B, så kan vi forlænge ved at sige, ja, vi kan forlænge med tallet K ved at sige A gange K i tæller og B gange K i nævneren. Hvis vi tager et simpelt eksempel, så kan vi starte med en halv. Hvis vi gerne vil forlænge en halv med 2, så gør vi det jo igen ved at gange med 2 i tæller og i nævner. 1 gange 2, det er jo 2, og 2 gange 2, det er 4. Hvis vi ser på det grafisk, så kan vi sige en halv, det er jo, så tager vi sådan en lagkage her og deler den i 2, fordi vi deler den i halve. Og vi har altså en halv, det vil sige, så skraverer vi den ene af dem. Når vi så forlænger den med 2, så har vi altså vores halve her. Så det at forlænge med 2, det vil sige, at vi deler den i dobbelt så mange dele. Det vil sige, at vi deler den over her, så vi nu har den i fjerde dele. Og så kan vi også se, at det passer. Det er jo det samme andel, der er skraveret. Men her der har vi de 1, 2, 3, 4 dele, og der er to af dem, der er skraveret.